teknologi, menneske og etik. Formålet med dette emne er at forklare en historisk og teknologisk perspektivering på forskellige tekster og lære mundtlige og skriftlige formuleringer fra forskellige tidsperioder. Under det her med sådan med teknologi og maskiner og sådan noget, der kan du dele mennesker generelt op i 4 hovedemner. Der er en optimist, som tror på, at alt sådan med maskiner, robotter, alt det vi sådan kender for det industrielle i hverdagen nu, det er simpelthen bare, det er kun godt, fordi det gør livet lettere, og ja, det gør det lettere, at vi producerer mere, og det er ikke så hårdt for vores kropper. Så er der pessimisten, som mener, at han er sådan lidt fremmedartet fra det. Han kan ikke rigtig lide det. Han synes, at der er selvfølgelig nogen, der mener, at det her det er dårligt, fordi de tager vores arbejdspladser og sådan noget. Men generelt så er han sådan lidt fremmed fra det. Han kan ikke lide det. Han stoler ikke på maskinerne. Han mener, at det gør os mere sådan fremmed fra hinanden også, at altså alt vores arbejde, det bliver ikke afspejlet så godt i os selv mere. Vi bliver for fremmed for sådan alt generelt. Så er der den ligeglade, som egentlig bare er pænt ligeglad med, om det overhovedet er godt eller skidt. Det tænker han slet ikke på. Han fortsætter bare at leve livet, som han normalt ville have gjort. Det påvirker ikke rigtig ham på nogen måde, hverken positivt eller negativt. Til sidst så er der den forsigtige, som han tænker altså alt det her med teknologi og robotter og sådan, tænker han grundigt igennem, før han forholder sig til det. Han går ikke ind og siger, at det her det er godt, fordi at det her det øger produktionen, og det gør bedre for krop og alt det der. Men han går med ind og ser på, at det her er godt, mener jeg, det her det er godt for samfundet. Og hvis han så ser nogle små afspænding på, at det her det er ikke godt, så afviser han det, og så går han op til at blive en pessimist. Men til gengæld, hvis nu han sådan ser godt på det, han kan godt se, at det her det hjælper sådan, altså menneskeheden, men mennesker generelt, så kan han godt komme og blive et optimist i stedet for. Og næst så har vi maskinetiden, og maskinetiden, det kan man sige, det er sådan den tid, hvor at menneskene de sådan begynder at skulle forholde sig til lige netop det her med, at der kommer nye maskiner og robotter ind og sådan overtager det vi normalt sådan arbejdede med før. Altså før der var håndværkere, som så nærmest blev lavet til maskinfører, fordi at der sidder ikke nogen mere specifikt og laver sådan en lampe. Det hele det bliver sådan masseproduceret på stor plan med maskiner, for ligesom at få den her øgede produktivitet. Og det her det gør så, at der ikke kommer nogen som helst personlig præg på alle de produkter, vi sådan den var førhen. Det kan godt være, at det er nogen, der bliver produceret nu, der minder meget om det, men det bliver ikke sådan produceret af selve en mand mere. Det er en mand, der sidder bag en maskine, som trykker på nogle knapper, og som så bestemmer, hvad maskinen gør. Så han har ikke selv haft det her produkt her i hånden, altså han har ikke haft selve råvaren i hånden, og sådan har følt det med sine egne hænder. Og det er så også det her med sådan stress i hverdagen og sådan, det kommer ind, og altså hvor maskinerne de bare hammer derude, at der skal bare blive produceret så meget som muligt. Man har ikke tid til at sådan tage noget personligt med, at det hele det skal bare laves på sådan bang bang bang. Og det her lige med det her bang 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 her, det tempo her, det kommer også til spil her i digtet fra Kim Larsen, Blip Blot, som vi tidligere har læst, hvor at de takter her for maskinerne, de bliver sådan nærmest et symbol på samtidens stress, at de hastige stempelslag, det bliver sådan et tegn på, at det hele det skal bare gå så hurtigt, og det er det eneste, man sådan hører. Der er ikke, igen, det der med, der er ikke noget personligt, man hører kun maskinerne, der er ikke nogen specielle tanker ved det, det er bare kun maskiner, der kører ud af, og sådan er det bare. Og lige netop det her med, at vi bliver fremmed over for naturen, det er også noget Karl Marx han går ind og kommenterer på, fordi at han mener, at lige så snart vi går ind og mister sådan selve, så lige snart vi ikke selv laver håndværket, vi sætter os bag en maskine og får den til sådan at gøre det for os, så mister vi selv kontakten med produktet og råvarerne som sådan. Det hele bliver bare sådan hurtigt frem og tilbage. Vi skal ikke sådan tage stilling til noget, og så derfor mener han også miste lidt sådan tilknytning vi har til naturen, bare sådan helt generelt for mennesket. Og igen det her med at vi ikke har nogen personlighed, det gør også at vi mister vores individualisme. Altså der er ikke nogen personligt træk i sådan hver person med, hvis man ser det sådan. Når vi alle sammen laver det samme sådan arbejde, når vi alle sammen opfører os ens, så er der heller ikke sådan noget specielt ved hver person mere. Så egentlig så kan du sådan sætte alle sammen op til at være det samme på en eller anden måde. Der er ikke sådan rigtigt at definere sådan menneskehed mere. Det er i hvert fald det han mener. Og det her det gør sig simpelthen, at i stedet for at vi går for at være det her menneske, som har en meget stor personlighed og kan gøre hvad vi vil nærmest, så går vi ned og bliver mere dyriske i det. Og det mener han så, at fordi at forholdet til det vi laver, det bliver sådan rent økonomisk. Vi gør kun det her for at tjene penge. Vi lever næsten kun for at tjene penge. Og det her det kan du så oversætte til, at vi lever næsten kun for at reproducere. Og det mener han så simpelthen, det er altså igen ligesom dyr, de lever kun for at reproducere. Og så kan du så ligesom at sige, at vi kun lever for at reproducere. Og derfor har vi sådan også dyriske træk, mener Karl Marx altså.